Darwin RM50 er en flot romaskine med vandmodstand. Roning på RM50'eren giver dig en følelse af at ro på vandet. Lyden af det plaskende vand afrunder oplevelsen og gør din træning til noget helt særligt. Med et vandmodstandssystem bestemmer du selv modstanden. Jo hurtigere du trækker, desto højere er modstanden. Dermed er RM50'eren både velegnet, hvis du vil tabe dig, eller hvis du vil forbedre din kondition. Din kraft overføres til vandet ved hjælp af en trevinget rotor. Den ekstra vinge giver dig et mere jævnt træk og sikrer, at der ikke er noget dødpunkt uden modstand, især ved slutningen af et træk. RM50 har mange features, der gør træning ekstra behagelig. Træningscomputeren er brugervenlig og kan justeres både i højden og i vinklen. Sidehøjden på 43 cm gør det nemt at stige på og af RM50'eren. Det er en kæmpe fordel efter en intensiv workout. Darwin RM50 har også nogle praktiske ekstras. Efter træning kan romaskinen stilles på højkant, så den ikke fylder, når den ikke er i brug. Du får RM50 til en rigtig god pris. En fremragende romaskine til regelmæssig træning derhjemme.